huset. Lad os køre helt ned til huset. Der bor Carl Smart. Carl Smart går i 3. klasse. Han synes, det er svært at lære at læse. Carl Smart bor i et mega smart hus. Se, han kommer ud nu. Lise og Olga synes i, at Carl Smart må komme op i læsebussen. Ja, vi kan lide Carl Smart. Han må være her.